Ja, jeg vil også gerne fortælle jer lidt om forskellige studieteknikker, der kan være relevant at benytte i forbindelse med undervisningen her på hele ingeniørstudiet. Det er nogle af tingene har jeg selv taget ind i, hvordan jeg har designet kurset, altså hvordan jeg bruger forskellige elementer og hopper lidt frem og tilbage mellem de forskellige emner, vi snakker om. Så hvis I synes, det ser lidt rodet ud, så når vi ser på, jamen, hvad vi skal igennem, hvornår i kurset, så prøv lige at overveje de her studieteknikker, om de eventuelt kunne være, om det kunne være begrundet af studieteknikkerne, hvorfor jeg har sat det op, som jeg har valgt at gøre. De studieteknikker, jeg vil prøve at fortælle lidt om her, det er de fire, der står herover, nemlig space practice, altså at man øver sig på noget over tid. Så er der en, der hedder retrieval practice, hvor man øver sig i at tage ting frem fra hukommelsen. Altså det handler ikke om at slå op i noter og alt muligt andet, men hvad kan I rent faktisk huske? Så når man sidder og regner på opgaver, så kan det være smart at blande sådan lidt forskellige typer opgaver. Sådan at man ikke bare laver 10 plus stykker, så derefter 10 minus stykker, men at man blander lidt sammen på rækkefølgen. Det er det her interleaving går ud på. Og til sidst, så er der noget, der hedder concrete examples. Det er, at hvis man har nogle meget konkrete eksempler, man kan tage udgangspunkt, når man skal forstå et emne, så er det lettere at generalisere efterfølgende. Studieteknikkerne kender jeg til fra den her side, der hedder learningscientist.org, og vil I læse mere om det, så er det også der, I skal tage fat i det. Den første, og det er en poster hentet inden fra Learning Scientists, også jeg beskriver her, det er den, der hedder Spaced Practice. Og lad os lige prøve at zoome lidt ud og se på det. Og det, der er ideen her, det er, at det er, I får mere ud af at studere, hvis I gør det over et længere stykke tid, end at I lige sætter jer ned og læser op den sidste dag inden eksamen. Og det er også derfor, I prøver at have sat jer til at lave øvelser og opgaver i løbet af et semester. For hvis I gør det, så får I indarbejdet tingene, og det kommer til at være nogle ting, I kan huske i længere tid. Sætter man sig ned og læser meget intensivt op til en eksamen, kan man måske godt huske det lige præcis til den eksamen og dagen efter eller noget af den stil. Men så har det en tendens til at løbe ud mellem fingrene på en. Altså man kan ikke huske materialet godt nok længere. Og det er jo heldigt i et fag som matematik, som mange andre fag efterfølgende kommer til at bygge ovenpå. Så ideen er, at man egentlig prøver at se på sin kalender, og hver eneste dag, så prøver lige at få sat en lille stum tid af til det, man gerne vil se på og blive god til. Så groft sagt, så 5 timer fordelt jævnt ud over en 2 ugers periode, det er meget bedre for jer, hvis man ser på, hvor meget I lærer det ud af det, end hvis I brænder 5 timer af på én gang på noget. Godt. Og ja, når man så endelig sætter sig ned, jamen så brug nogle af de andre teknikker, jeg kommer igennem her. Og det kan godt være, at man synes, man glemmer lidt undervejs, men det er måske meget godt, fordi det er noget af det, der er med til at sørge for, at I bedre husker det på sigt. Vi kommer tilbage til det under den næste punkt, der hedder retrieval practice. Ja. Lad os prøve at tage fat i den del. Retrieval practice, det er nok det, der virker allerbedst, hvis man tænker på, hvor meget tid man skal bruge på at lære noget. Altså jo kortere tid man ønsker at bruge på det, jo mere retrieval practice kan man bruge, fordi det er en ret effektiv måde at lære ting på, men det er også en hård måde at læse på. Så det kan godt være, at I føler jer lidt brugt, hvis man har brugt det her i stor udstrækning. Men ideen er, at man lægger alle sine undervisningsmaterialer væk, det vil sige bogen, de noter man har lavet, alt, og tager et blankt stykke papir. Og så begynder man at skrive det ned, man nu kan huske omkring et emne, eller det emne, man har arbejdet med, eller man gerne vil have læst op på. Og fylde så mange detaljer på, man nu kan. Når man har gjort det,
så åbner man bogen eller slides eller hvad det nu er, man har som læremedie, og prøver at gå igennem og se, jamen er der nogle ting, vi har hoppet over, eller der mangler i det, du har skrevet ned, jamen så må de blive tilføjet, eventuelt med en anden farve, så man kan se det. Og så er du egentlig klar til at gøre det en gang til. Igen, luk bogen, fjern dine noter og se, jamen hvor meget af det her kan du huske. Det er en forudsætning, at man har læst materialet først, eller så, hvad kan du huske omkring et eller andet, du aldrig har set før? Det er nok meget begrænset. Men når man har læst en tekst om noget en gang, så kan man lave den her, så kan man måske se i teksten igen og få finde ud af, jamen, hvor meget fik jeg med af det. Så det var den første måde at gøre det på heroppe. Man kan også se, at man kan få fat i nogle test, så man kan se, jamen, hvor godt forstår jeg det her? Kan jeg løse den her opgave? Kan jeg løse den her opgave? Og det er noget af det, jeg har prøvet at lagt online med de her tech-videoer, stu.dk, opgaver og videoer. Man kan også få fat i det, der hedder flashcards, der sådan, ja, egentlig nogle fysiske stykker papir, hvor man skriver ting ned på og siger, jamen, kan jeg huske Pythagoras formel? Så står der Pythagoras på den ene side, og så står formlen på den anden side. Så kan man jo kort frem og sige, jamen, kan jeg forholde mig til det her kort? Kan jeg huske, hvad der står på den anden side? Hvis det er tilfældet, fint, så kan jeg lægge den i en bunker. Hvis jeg ikke kan huske den, jamen, så skal jeg se på den noget mere. Og så er der lige et par ting, man skal være opmærksom på. Det er ikke nok kun at skrive ting ned på et stykke papir. Man skal også lige have tjekket, at man rent faktisk også har skrevet noget ned, der giver mening. Så det var den første her. Og det er hårdt at gøre det her. Det er et spørgsmål om at prøve det eventuelt med et lille emne først, og så se, om man kan udvide emnet. Og når man har gjort det et par gange, jamen så får man fyldt alle de her små huller op, og man er i stand til at have den her grundlæggende viden omkring feltet. Og det får en kæmpe gevinst af efterfølgende, når jeg har gjort det gennem noget tid. Og så skal jeg prøve at passe på med kun at se, om I kan huske specielle ord eller definitioner på tingene. Det er mere interessant, hvis I kan tage fat i hovedideerne. Hvordan er ting relateret til hinanden? Hvordan adskiller to ting sig mellem hinanden og lignende? Sådan nogle ting er også interessant at tage fat i. Så det er jo lidt omkring retrieval practice. Så den næste, det er interleaving. Det betyder, at man ikke skal bruge alt for lang tid på præcis det samme emne, men man skal løse nogle opgaver af en type, så løse nogle opgaver af en anden type, og så måske en tredje type, og så tilbage til den første. En af fordelene ved det her, det er, at man ikke bare hele tiden løser opgaven, som man gjorde det sidste gang, men at man, når man bliver mødt af en opgave med at sige, jamen, hvordan skal jeg løse den her, så skal man tænke sig om og finde ud af, hvad er det for en metode, der er relevant at bruge her, i stedet for at gøre præcis det sidste, præcis det samme, som vi gjorde lige før. Og ved at man skifter mellem emnerne, som gerne må være relateret, men bare ikke lige helt det samme, så er det også lettere for jer at opdage, jamen hvad er der af ting eller idéer, der går igen mellem de forskellige emner, I ser på. Og den forståelse af, hvordan emnerne i kurset hænger sammen, det gør, at de har en mere dybliggende forståelse af hele kurset. Og så er der den her balance mellem, hvor ofte skal man skifte mellem for forskellige emner. Hvis jeg hele tiden skifter, så når jeg aldrig at grave jer ned i en eller anden ting, og I lærer stort set ikke noget ved det. Og hvis I sidder med egentlig et emne en hel dag, for derefter den næste dag at sidde med et helt andet emne, så når I ikke opdager, hvad, så er det svært at opdage, hvilke ting der er til fælles mellem de to emner. Og så er der den der kommentar hernede med, at det kan godt være, at det føles hårdere, når man hele tiden skifter mellem at gøre det ene og det andet. Til gengæld,
lærer I mere af det? Og det synes jeg egentlig også er ret interessant at tage fat i. Så den sidste. Det kan være en rigtig god idé at tage fat i det, man kalder konkrete eksempler. Hvis vi starter med et nyt emne, så vil jeg typisk tage et eksempel og vise det frem til at sige, jamen okay, hvordan skal vi løse en differentialligning? Okay, vi gør det her, vi gør det her, vi gør det her. Og ved at vi går igennem et meget konkret eksempel, som det her med at løse en specifik differentialligning for eksempel, det er, at I kender mange af de ord og ting, der er relateret til det her eksempel, faktisk der så kan generaliseres til hvad I ellers kommer til at arbejde med. Og det kan ofte være lettere at starte med et eksempel, et meget specifikt eksempel, og så kan man generalisere det efterfølgende til at sige, nå, jamen jeg har gjort det her, det kunne jeg faktisk også have gjort på et andet eksempel, eller helt generelt, jeg kan altid gøre det her. Og det kan være en god ting at ja, eventuelt samle sådan nogle eksempler og se, jamen, hvordan minder de om hinanden, hvordan adskiller de sig fra hinanden og sådan nogle ting. Man kan selvfølgelig dele de her eksempler med venner eller studiekammerater, og I kan finde eksempler utrolig mange steder. Og så hvis I er i tvivl om noget egentlig er et godt eksempel, jamen så kan I prøve at tjekke med mig eller en af instruktørerne, om er det her et eksempel på X eller ej. Og når jeg når rigtig langt, jamen så kan I begynde at lave jeres egne eksempler på at sige, okay, vi kan bruge differentialligninger til at løse det her problem. Sådan og sådan. Så har jeg virkelig godt fat i emnet.